Den er opgjort på Berlingske Tidende, og den er over et år gammel, så det kan da godt være, at det udvikler sig. Jeg ved ikke, hvilken retning at det her det går i øvrigt, hvis vi ser det over tid. Vil flere og flere nordjyder smide tøjet, eller tage mere og mere tøj på? Der er jo mange spørgsmål, jeg ikke har svar på her. Men det Ja, men det er vinter eller sommer.